Hej alle sammen, det er mig, der er Gamer. Jeg hedder Christoffer, jeg bor i København, og jeg er 12 år. I dag så er det lidt sådan min introvideo, fordi jeg er lige begyndt. Og så vil de fleste nok spørge, hvorfor jeg hedder Gamer, og grunden til, at jeg har valgt det navn, det er fordi, at en af dem, jeg kender herinde fra Skyblock, som hedder Gordon, cute nok navn, han foreslog det. Jeg har spurgt ham, hvad min YouTube-kanal skulle hedde, fordi jeg snart ville lave en ny. Og så blev det, ja, Gamer. Så, jeg tænker lige, vi skal få kigget her. Okay, jeg har 1829. Nej, ned. Sådan der. I'm a rich kid. Jeg kigger lige, om vi har noget wheat. Det har vi ikke, så går vi lige ud og nakker hestenes. Skal vi lige sådan der. Bum. Så ja, skal vi gå over på min køer. Ej! Så dog kæft dernede. Ja. Kom og køb tilbage mig for god shop. Ja, super. Chat setting scale off. Der. Okay, jeg tænker sådan lidt. Vi går op og høster net over farmen. Det kunne vi godt trænge til. En af mine venner kommer nok til at være med i den her video. Jeg ved ikke. Måske ikke. Ja. Ej, hvor jeg bare elsker det her. Jeg har mig rich bitch. Okay. Det er så irriterende, fordi for mig, der er jeres skærm måske så stor at kigge på. Eller den måske for jer, ikke? Men for mig, der er det bare ligesom at kigge på normalt. Men I må endelig sige, hvad det er, jeg gør galt. I det, den er for. Eller i det, den er så stor, som den er. Det er faktisk pænt irriterende. Den her, jeg skal så lige hilse at sige, at den her netherwort farm, den giver 9,5 stack netherwort per gang jeg tager den. Så jeg skal ikke komme og sige, at den ikke giver særlig meget, fordi det gør den. Også i den grad. Men grunden til at jeg spiller Skyblock, det er fordi jeg ikke kan komme ind på det der hedder Prison. Det er lidt satans, fordi jeg vil rigtig gerne have optaget en video derinde fra, men på grund af at der er så mange inde, så kan jeg ikke selv komme ind. Ja, det er lidt trist, at de ikke snart, dem Freak og Miltesen og Tarfi, de ikke snart kan få lavet noget på backup-serveren, sådan så du også kan spille med celler der. Ja, det er bare lidt, når man ikke kan det. Okay, så er der simpelthen en af mine good friends, der har nakket mine. Prøv at se her. Oh shit. Det er der ikke. Det er det vi snakker om. Det her warp shop. Okay, så vi skal ikke lade den
vente så lang tid. Det kan godt være, den lagger lidt. Jeg har ingen idé om, hvorfor den gør det. Jeg spiller med en hjernedød computer. Så jeg har ingen idé om, hvorfor den lagger. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så skriver vi lige bal. Så viser der selvfølgelig ikke noget, men det er for noget scale der. Hvor meget har jeg? Jeg håber, jeg har lidt over 2000. Kan jeg få nogle kyllinger? Nej, fuck. Rich kid. Okay, jeg har 2000. Eller lidt mere end 2000. Så nu skal vi købe nogle kyllinger. Jo. Så går vi ind i Warp. Ja, hej med dig. Warp 7. Altså 1, 2, 3, 4, 5. Kylling. 1, 2. Sådan der. Så det yes. Og så går vi over og placerer mine kyllinger i min kyllingfarm. I see what you mean. Er det ikke så? Ja. Skal jeg lægge nogle æg, ikke også? Hvordan er det, man breeder jer? Er det med gulerødder? Nej, det kan det så ikke være. How do I breed chickens? Ja, kom her. Fister. Hvad er det der? Hold da kæft, jeg har mange gulerødder. Og en fence. Okay. Går vi lige over her. Og så siger vi whoopty. Okay, det gider den så ikke. Ja, men det her, det var altså også bare en lille hurtig video. Håber snart vi ses igen. Jeg takker af herfra. Eller Aimer Gamer takker af herfra. Jeg skal lige vende mig til det. Men ses.